I introduktionsvideoen om differentialregning så vi på, hvordan man kan bruge tangenters hældning til at sige noget om væksthastighed og minimums-maksimumssteder for funktioner. Men det store spørgsmål er så, hvordan kan vi egentlig finde de der hældninger af tangenterne? Fordi normalt så er det jo sådan, at når vi skal finde hældninger fra en ret linje, så har vi behov for at kende to punkter, som ligger på linjen. Så vi kender altså to punkter, x1, y1 og x2, y2. Og så kan vi beregne hældningen ved hjælp af den følgende formel, hvor vi altså tager y2 og trækker y1 fra og dividerer det med x2 minus x1. Men i det her tilfælde, der har vi kun et punkt, så vi kan ikke umiddelbart komme afsted med at bruge den der formel. Så det vi gør, det er, at vi i stedet for indfører en hjælpelinje, som kaldes en sekant. Og sekanten er helt generelt defineret som en ret linje, som skærer en kurve eller en graf i to punkter. Og når vi har at gøre med en tangent, og gerne vil bestemme tangenthældningen, så vil man vælge det ene af de to punkter til at være tangentpunktet. Så hvis vi altså har en tangent, som vist her på denne her figur, så kan vi indlægge en sekantlinje, som altså går gennem tangentpunktet og gennem et andet punkt. Og i det følgende så skal vi så se på, hvordan vi ud fra sekantens hældning, som jo her tydeligvis ikke er den samme som tangentens hældning, alligevel kan nå frem til at bestemme tangenthældningen. Så hvis vi altså har en givet kurve, hvor vi har et punkt, hvor vi ønsker at kende tangentens hældning, så kan vi lægge et nyt punkt ind, det såkaldte sekantpunkt, og så ud fra de to punkter tegne en ret linje, den såkaldte sekantlinje. Og for vores sekantlinje her, der kan vi beregne en hældningskoefficient, fordi vi kender to punkter, og så har vi en formel for hældningskoefficienten. Og vores sekantpunkt, det er bare et hjælpepunkt. Det er ikke karakteriseret ved andet, end at det ligger i afstanden h i x-aksens retning fra vores tangentpunkt. Det vi så kan gøre, det er, at vi kan begynde at variere på h, hvis vi ser på skyderen heroppe i hjørnet, og så se på, hvad der sker med hældningerne af de to linjer. Og det vi ser, det er, at sekantlinjen, den grønne linjes hældning, den nærmer sig hældningen af tangentlinjen, den sorte linje. Og det betyder, at vi altså kan, ud fra vores sekantlinje, kan se på, hvilken værdi tangentlinjen må have. Fordi det der sker, det er, at vi nærmer os, når vi gør h mindre og mindre og mindre, så vil vi se, at vores hældning for sekantlinjen kommer nærmere og nærmere og nærmere på en eller anden værdi, som så er tangentlinjens hældning. Og det eneste krav til at kunne gøre det her, det er, at der er en entydig defineret tangent i det her tangentpunkt, uafhængigt af, hvor vi kommer fra. Og det man skal forstå, det er, at lige her nu, der havde jeg valgt at lægge vores sekantpunkt her op et sted på højre side af tangentpunktet. Men det skulle være, hvis den her metode skal virke, så skal det være sådan, at jeg også kunne have valgt at lægge den på venstre side her. Og når jeg så havde gjort h mindre og mindre og mindre og nærmet sekantpunktet her, og lade det nærme sig tangentpunktet, men fra venstre side, så skulle jeg have nået frem til den samme værdi for hældningen af tangentlinjen. Så det må ikke være sådan, så jeg opnår to forskellige værdier, når jeg kommer fra hver sin side. Så duer metoden ikke på den funktion, man har fat i. Men i det følgende, så vil vi se på, hvordan man kan bruge den her metode til et konkret eksempel, hvor vi prøver at beregne nogle sekanthældninger og se, om det passer, at de nærmer sig pænt en givet værdi, når vi gør værdien for h mindre og mindre og mindre. Dette eksempel følger i næste video, som er del 2 af den her gennemgang af betydningen af sekanten og tangenten i forbindelse med differentialregning.